Hej Sia. Vi skal så interviewe Rikke. Nå Rikke, hvad hedder du? Jeg hedder Rikke. Okay Rikke. Du hedder Dorit. Nej, jeg Jo, hedder du Rikke. gør. Nej. Nå, Dorit. Hvor gammel er du så? Jeg er 47. Godt, fint. Din yndlingshobby er små hundevalpe. Okay, fint. Nej, Hvad er din yndlingssport? Det er faktisk Dværgkastning. Hold din mund. Hvad er din yndlingssport? Dværgkastning. Fint. Hvad er din yndlingsfilm? Nå, den er hvor det hun bliver hugget på hovedet af. Tak fordi I gad som jeg siger. Bye. Ciao. Ciao. Hør lige her. I skal faktisk høre min helt nye sang. Den hedder Hej, jeg elsker mit liv. Jeg elsker mit liv. Dengang, da jeg var lille. Dengang, da jeg var